Kan du reparere spejlet, Hugo? Ho, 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 la, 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 la. Julemusikken drøner ud fra nogle ophængte højtalere. Nissedukker og julemænd vinker ind velkommen i vinduerne. Bilerne har kørt rundt i halvanden time for at få en parkeringsplads. Endelig bliver en plads ledig. En lille olivengrøn Skoda kommer først til stor irritation for en mørkeblå BMW og en sort Golf. Den formøde sig ind, og ud springer en rødhåret dreng og hans mor. De skal på juleindkøb. Kom nu, mor, råber drengen og forsvinder i menneskemyldret. Storcentrene har længe åbent, og der er 24 dage til jul. Alligevel er folk stresset, ekspedienterne trætte, og stemningen nær kaos. Mor, jeg ønsker mig alt, hvad der er i denne legetøjsbutik. Ding dong. Vi efterlyser en mor, der mangler sin lille pige. Køb på kredit og betal om et år. Vi har ikke råd. Vi må finde på noget mindre. Bjælleklang endnu en gang. Den rødhårede dreng får øje på julemanden og sætter i løb. Skubber alt og alle til side og lander på skødet af julemanden. Hvad hedder du? Ho, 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 ho. Jeg hedder Rumle. Hvad ønsker du dig? En ishockeystav. Men du er jo ikke julemanden, så du kan ikke opfylde mine ønsker. Jo, nu skal du høre, hvordan jeg, Rumle, blev julemanden.